Godmorgen. Så er det fredag. God fredag, god weekend. Jeg forsøger at være helt vildt søvndrunk om morgenen. Men ikke så meget som i går. Går var jeg helt vildt. I går kunne jeg jo dog nok snakke og noget. Jeg skal lige pusse mine briller og dit totalt klistret. Må lige vaske tallerkenen her. Men det er så fredag nu, der er så 14 dage til min YouTube-penge kommer. Så kan jeg ikke blive ved med at bruge penge på den der kaskadit. Fordi jeg bliver nødt til at have et lille beløb. Min kaskadit bliver nødt til at falde et lille beløb. Så jeg kan ikke bruge nogen penge 14 dage, det bliver lidt kedeligt. Jeg skal også tilbage til min diæt og sådan noget. Så den der... Min shopkredit kan godt blive trukket af min kaskredit, men det må så være en nødløsning. En nødløsning må jeg gemme til en gang. Næste år faktisk er mit det der Mastercard til den kaskredit, den udløber også ud forår. Så det kan jeg ikke engang gøre. Nej, der er sådan nogle Mastercard til de kasker, den udløber her til foråret. Så det skal jeg også være opmærksom på. Så, og jeg skal jo lave af, jeg skal lave de penge, jeg har tilbage af min førtidspension, YouTube-penge, det er de penge, jeg skal lave af. Plus de penge, jeg har sparet op og sådan. De penge, jeg kan bruge, det er dem, der er tilbage. Det er dem, der er tilbage efter regninger. Og mine penge. Så når jeg betaler mine regninger og restskat og alt det der, så kan jeg også bruge nogle penge til mad og resten kan jeg bruge. Og nogen skal spare sig op, ja. Så kan jeg lige købe det. Om jeg kan spørge 5.000 på min kaskredit, eller 20.000. Jeg må ikke bruge de penge her. Jeg kan bruge de penge i en lystighedspenge. Hvis jeg er syg og kommer på hospitalet, eller en helt åndssvagt sker. Eller jeg er på bilrejse nede i Europa. Bilrejse, og skal bruge 1.000 af kroners benzin. Og jeg har så mange penge tilbage i banken. Men hvis jeg ikke har så mange penge tilbage i banken, så skal jeg altså ikke begynde at tage på lange bilrejser til Frankrig og sådan nogle ting til Spanien. Jeg skal ikke begynde at køre til Spanien og Italien, hvis jeg kun har 2.000 kroner til benzin, ja. Så nu er nødt til at være med at bruge penge 14 dage. Så skal jeg skal tilbage til min diæt. Men jeg er meget sund på om morgenen, så det er altså rigtig, rigtig dårligt tidspunkt at lave video på. Så nu klokken er altså ikke 6 om morgenen, og så klokken er altså snart 9. Så det er derfor, jeg gør det, for mange andre mennesker, de har været oppe siden klokken 5 om morgenen eller så. Så, men de sover altså heller ikke klokken 1 om natten eller 2. Hvis nogle mennesker, der går i seng klokken 8 om aftenen, kan jeg også godt komme op. Jeg kan også godt starte klokken 5 om morgenen, og gå i seng klokken 9 om aftenen. De går i seng der nærmest, ligesom børnene gør, klokken 8-9 stykker om aftenen. Så klokken 9 om aftenen til 5 om morgenen, så har de så sovet 8-7-8 timer. Hvis de sover fra klokken 10 om aftenen til 5 om morgenen, det er jo 7 timer.
håndværker der. Så klokken 5 om morgenen og sådan. Kom og se det. Så tager jeg bare hjem og spiser, og så ser de TV-avisen. Det er slet ikke sikkert, at de gør det. Så går de hjem, sover de klokken 9 om aftenen, 8-9 om aftenen. Så op til sidder, så jeg spiller computerspil til klokken 2 om natten, 2-3 om natten, og så sover 2 timer der, og så står op. Så hvis de gør det, så gør man det i hvert fald ikke så lang tid. Og det kan man altså ikke, hvis man har et arbejde, man skal lave, og så bliver det helt vildt søvnbrug. Så jeg er også ligeglad, hvad andre folk gør. Jeg må lave mit eget liv. Jeg må forsøge at lave mit eget liv. Så jeg er på førtidspension og nødt til at prøve at overleve alene på den måde, som jeg nu lever på. Så, men nu har jeg prøvet at gøre det igen. Kom igennem måneden og få de YouTube-penge, så nu kommer 2.000. Så jeg tror ikke, man kan se det endnu, men tæt på. Jeg tror, man kan se det i midnat. Jeg kan lige logge på her, men jeg tror, man kan se det. Det er midnat. Jeg tror, man kan se det efter kl. 12. Jeg kan lige tjekke. Nej, ikke nu. Men på mandag er der så. Jeg vil gå i seng og se videre, og det der game video. Nej, det er vigtigt, hvad jeg gør lige nu, fordi det kan gå begge veje lige nu. Der er kun de der lidt over 6.000 på min kasket, dem kan jeg jo lynhurtigt bruge. Så jeg må ikke købe nogen computer, det må jeg ikke, ikke fordi der, jeg må ikke bare bruge 6.000 på min kasket, eller 7.000 og sådan. Jo, det kan jeg gøre, hvis der står 18.000, hvis der står 18.000, og jeg har brugt 6, så er der jo stadig 12 tilbage, det gør det altså ikke, jeg kan ikke bruge 6.000 ud af 6.000. Det må jeg ikke, så man kan lige finde ud af det, i hvert fald, jeg vil rigtig gerne have. Startede med 3.372, sidste afdrag var 2.863, den er faldet lidt under, lad os prøve at få det der ned omkring 2.000, få det ned under 2.000, stille og roligt det der, få det til at falde 800 kroner nu, så, men det gør det kun, hvis jeg ikke bruger penge på kasker lidt jo. Så, men jeg vil bare gå i seng igen, se game video. Så kom godt igennem god fredag, og kom godt igennem weekenden også.